Og så fik jeg idéen med, at jeg gerne ville lave is. Jeg kunne tænke mig at lave is. Vi har valgt at kalde det bæredygtigt. For jeg har ikke noget at hente ting andre steder fra. Jeg vil gerne bruge det, der er i nærområdet og lokalområdet. Det dufter meget godt. Men hvad er det, der dufter godt? Hvad er det, der har en stærkere smag end andre ting? Det begyndte vi jo så at interessere os lidt for, og kunne man genskabe det i mælken. Så var det måske lige pludselig noget, der var helt unikt, og noget, der var helt nyt. Løvens Hule, det var jo der, hvor vi ligesom havde udspringet, og kunne ligesom sige, kan vi komme derover foran et panel, og brænde idéen igennem, og kan de også se, at det her er en god idé, så er det måske ikke så tøjt. Det er bare alle de ubehagelige spørgsmål, som jeg overhovedet ikke har svaret på. Og det var bare, hvor kommer jeg ud? Hvor kommer jeg væk? Men så begyndte de jo lige at brygge ved den der tanke om, at jeg godt kunne flytte nogle ting, at jeg godt kunne gøre noget. Det var også den der rejse, vi tog, da vi startede i Løvens Hule, hvor jeg indtaget bare havde sat mig for, at jeg skulle lave is, og de kunne glemme alt om alle deres skole deri. Jeg vidste, hvad jeg skulle, og der var ikke så meget tvivl om. Det har flyttet sig herfra til her, hvor vi er i dag. Det er jo milevidt. Men det har jo gjort, at man har haft en proces, hvor man ligesom har set sig igennem tingene, og hvad er det, der har været spændende ved tingene. Og så har det krævet, at man tør blive ved med at spørge. Altså blive ved med at spørge, fordi på et eller andet tidspunkt er der en, der måske kender en, som kender en.